12. september, der er det Girls Day in Science. Og her på observatoriet i Brorfelde, der kunne vi rigtig godt tænke os, at flere piger de vælger en naturvidenskabelig uddannelse. Jeg hedder Signe, og jeg er lige startet på at studere geofysik og rumteknologi. I det her felt, der er der ikke særlig mange piger. Og i forbindelse med Girls Day in Science, så er det jo ret oplagt at tage ud og snakke med nogle af de kvinder, som er kommet lidt videre i naturvidenskab. Så derfor så er jeg taget ud for at snakke med dem, for at høre, hvad de laver, hvad de synes, der er spændende, og ikke mindst, hvad for nogle oplevelser, de har haft med at være en pigenørd. Vi har lavet 6 film, hvor vi er ude og besøge nogle forskellige videnskaber. Så nu skal I møde kvinderne, der valgte videnskab. Jeg hedder Maja Tomisis, og jeg er PhD-studerende inden for atmosfærefysik. Jamen til daglig så arbejder jeg med observationer af lyn med højhastighedskamera. Både almindelig lyn, som går fra skyerne og ned mod jorden, og så også en speciel type lyn, der går opad fra skyerne og op mod kanten af atmosfæren. Jeg er endt her af mange omveje, for jeg har altid bare fulgt det, jeg synes var spændende. Og så har det bare ledt mig hertil. Jeg har været alle mulige steder henne inden for fysik og teknologi og sådan noget. Og så her, der har jeg fundet sådan en perfekt mellemvej imellem fysik og teknologi. Nej, jeg havde ikke overvejelser i forhold til at være en pige. Men jeg havde overvejelser i forhold til, om jeg var nørdet nok, hvis man kan sige det. Jeg synes jo bare, det var spændende, men jeg havde ikke interesseret mig for det hele livet. Og så jeg var bange for, at jeg bare ikke var dygtig nok og ikke var den rigtige type til at læse fysik. Jamen, så da jeg begyndte, så følte jeg mig slet ikke som den rigtige type. De første semester følte jeg mig så dum, og jeg var bange for, at jeg aldrig ville kunne klare det. Jeg tænkte, at det går helt galt, fordi jeg kunne se, at de andre, det var som de havde brugt deres gymnasietid på at virkelig gå i dybden med fysik og matematik, og jeg havde festet med mine venner og arbejdet på Fisketorvet, og ikke på den måde sådan gået vildt meget op i fysik. Så der var masser af ting, hvor jeg ikke forstod deres jokes, eller der var nogle ting, som de mange synes var fuldstændig indlysende, og det forstod jeg ingenting af. Så på den måde følte jeg mig bare ikke god nok til at være der. Men så havde vi vores første eksamen, og jeg var sikker på, at jeg ville dumpe. Men jeg fik 7, som jo er en god karakter. Og så fra derfra af, så har jeg haft sådan mere selvtid på, at det skal nok gå. Altså på min bachelor, der var vi kun et par piger, altså vi var 4 piger, tror jeg, og 50 drenge. Så vi var ikke så mange. Men nu er der flere piger, det kan jeg klart se. At på de yngre årgange, der er der kommet mange flere piger. Altså, året efter jeg startede, der var der minimum dobbelt så mange. Det jeg har gået i gang med på min PhD, det har faktisk været meget nyt for mig. Det her med for eksempel at skulle ind og nærmest hacke sig ind i et kamera og ændre softwaren og sætte alt det her elektronik sammen, få det til at spille sammen og sådan, det har været meget nyt for mig. Men jeg synes, at det er, altså jeg elsker at lave noget nyt hele tiden og lære noget nyt. Det er sådan en kliché, at man lærer noget nyt hver dag, men jeg lærer virkelig noget nyt hver dag, for det hele er nyt for mig. Og det synes jeg, det er nok noget af det fedeste ved det her arbejde. Ja, der er aldrig en dag, hvor man bare sidder og gør det samme, som man gjorde i går. Hvis man synes, naturvidenskab er spændende og har lyst til at lære mere om det, så synes jeg bare, man skal starte på en naturvidenskabelig uddannelse. Og man skal i hvert fald ikke lade sig skræmme af det billede, som der nogle gange bliver tegnet af folk, der er gode til naturvidenskab, hvor de så en helt speciel type, sådan en geni-agtig type, som er 100% dedikeret til én ting, og dedikerer jeg hele deres liv til det her ene emne. Sådan behøver det ikke være. Man kan sagtens være god til naturvidenskab, og så samtidig også lave alt muligt andet.